chancen er der. Men vi skal altså lige have en overlap mere. Vi skal passe på, at vi ikke får for langt mellem. Og det er svært at være midtbane, hvis I bare render rundt deroppe. Så vi bliver nødt til at arbejde ned og hente den. Og så må vi tage den derfra. Ellers kan jeg ikke se, hvordan vi får det lukket op, når de spiller så lavt, som de ligger nede. Ja, hvis en ekstra en i midten, fordi der er lige overtaget. Ja. Hvordan? Smid en angriber ned. 4-3-3. Så rykker vi op. Ja, vi skal prøve 4-3-3. Så er det 3 i midten.